my home. På mandag får Katja, Kenneth og Mark chancen for at begå det perfekte kup. De tre agenter skal bryde ind i en topsikret boks, hvor der ligger 1 million kroner i redepenge. Desværre er bygningen så snedigt indrettet, at kun en af de tre slipper ud med pengene i behold. Se premieren på Det Perfekte Kup mandag kl. 20 på TV3. TV3 præsenterer mandagsbio. Kenneth. Mellem pligt og skæbne. Mellem loyalitet og kærlighed står en kvinde splittet mellem en soldat og en konge. I trusted you, loved you, and you betrayed me! Se Sean Connery og Richard Gere i First Night Ridderne om det runde bord. Mandagsbio kl. 21 på TV3. Så min mor købte det her skodmel. Økologisk mel fra kornkammer. Garanteret hverken hæve eller lade være. Jeg skal lige bade. Det er til dig. Slå lige den dej sammen og smid den i ovnen. Har du været sammen med Mia? Økologisk mel. Og så er det fra kornkammeret.